slutningen af 1960'erne. Der sker der så det, at man forlænger Vestkraftkaj længere ude. Der er ikke bare to kraftværker i Esbjerg, der skal have kul ind den vej. Der bliver også eksporteret kul videre til kraftværker andre steder, blandt andet Herningværket får kul her ind via Esbjerg. Og det betyder, at der er oplagspladser for kul, som bare vokser og vokser, og man forlænger sig stille og roligt ud.